chef. Jeg har noget vigtigt at fortælle dig, så fortæl. Men det har bare at være noget vigtigt. Jeg var lige i gang med at bestille fuskingnudler. Det er Peter og hans bande. De stopper med at lave røverier i Danmark. Turn down for what? Turn down for what? Stop så alle sammen. Jeg var ikke færdig. De har droppet Danmark, og har nu valgt at tage til Spanien og leve som tyve der. Jamen, de kan jo ikke engang finde ud af at tale spansk. Hola señorita. Tres entradas, por favor. Så snak dog dansk, din hund. Andrew, for helvede. Vi er jo stadig i Danmark. Gem dit spanske, til vi kommer derhen. Så bare giv mig tre billetter til Spanien. Ja, så gerne. Bare stille jeres bagage her, og så gå videre. Tak skal de have, frue. Altså, hvor fanden kan de være? Vi må vel bare finde ud af, hvor gaten til Spanien er. Skid lufthavn. Hvorfor fanden har de heller ikke nogen skilte? Hvorfor fanden skal det også være så svært at finde den fus kinka it? Tag det nu roligt. Vent lige lidt. Er det ikke dem, der står der? Øen Peter, er det der ikke betjent en fufo og klang? Jo for fanden. Og det ser ud til, at de har set os. Hvordan fanden har de fundet ud af, at vi rejser? Denne her gang får de ikke lov til at slippe væk. De kommer efter os. Løb hen til GT'en. Hvis vi ikke snart finder flyet, kommer de til at fange os. Vent, jeg kan se GT'en. Vi er der snart. Hvordan fanden kan de være så fuskingsvære at fange? Der er flyet. Lad os skynde os og komme ombord, inden betjentene kommer. Jeg håber, de sælger peanuts. De er allerede gået ombord på flyet. Lad os skynde os, inden de spiser alle de lækre peanuts. Luk os ind. Så er det godt, Peter. I er alle tre anholdt. God formiddag alle sammen. Jeg vil bare lige informere jer om, at flyet letter nu, så I bedes alle sætte jer på jeres pladser og spænde jeres seler. Nej, stop. Det kan I ikke. Vi er lige ved at anholde dem. Vi ses i Spanien, de herre. Peter, hvad i alverden skal vi gøre nu? En fufo og klang sidder bare dernede og holder øje med os. Så snart flyet lander, løber vi direkte hen til udgangen. Det burde give os lidt tid. Men Peter, du kender jo Neller. Han falder jo altid. Ja, og hvad er det vores regel er? At hvis man falder, må man aldrig kunne rejse sig igen. Lige præcis. Så Neller, hvis du nu er så tyk og dum, at du falder, skal du fandme bare blive liggende. Jeg har sgu ondt af Kling. Hvad fusk snakker du om? Han har jo aldrig været med på en rigtig mission. Hver gang vi bliver sendt ud for at fange Peter og hans bande, skal han altid noget andet. Nu skal jeg fortælle dig noget. Og du må love mig, at du ikke siger det videre. Men Kling, han er en fusking retarderet mongol, som ikke kan finde ud af en skid. Du tager fejl. Jeg er sikker på, at han nok skal gøre noget rigtigt. Og han sidder sikkert lige nu og græder, fordi at han ikke er med. Thank you.